hjælpe noget sukkersyge i længden på mennesker, men først forsøger vi mus. Først skal vi bruge computeren, den her, og vi skal selv designe vores gen, som vi så kan bestille, som vi så bestiller det her fra internettet. Først så skal vi bruge en promotor, og så bruger vi en ADH1 promotor her. Det er den, der starter hele transkriptionen, og det er en promotor, der er i gang hele tiden. Det er ikke en, der stopper og starter den her. Så skal vi bruge en RBS, det er denne her, og den skal stå lige efter ADH1-promotoren. Det gør det nemmere for ribosomet at binde sig til messenger-RNA'et. Og så skal vi have startkoderen ind, og det er den, der hedder ATG, som simpelthen, det er en mRNA-sekvens, der bare hedder ATG, og den skal starte translationen af messenger-RNA'et. Så skal vi have insulin, analog 1, ind her. Den her sekvens, det er simpelthen et ændret insulinprotein, ligesom mennesker har, bare lidt modificeret. Det her, det bruger vi, insulin bruger mennesker til at regulere sit blodsukker, og det er der nogle mennesker, der mangler, og derfor har de diabetes. Så skal vi bruge et stopkoder, den er her, sætter vi ind her, og det er den sekvens, der hedder TAG, og det er den, der bare stopper translationen fra messenger-RNA til protein. Så skal vi have en terminator ind til allersidst her. Og hvis den ikke er der, så er genen nemlig helt ubrugelig, og vi kan slet ikke bruge det. Det er den, der sidder hernede. Ja, det afslutter simpelthen hele sekvensen. Så er vores gen færdigt, og vi kan bestille det. Så kan vi se, at tiden går. Og så får vi brev. Det er simpelthen klar, og de siger tak, fordi vi har bestilt det, og vi har fået et vedlagt reagensglas med DNA opløst i vand. Det er resistens overfor antibiotikum G418, og det skal vi bruge senere. Så går vi hen på arbejdsbordet. Det modtagende reagensglas med DNA er lagt på arbejdsbordet. Arbejdsbordet, det ligger her. Det kan vi se, det er det, vi lige har fået. Det første, vi skal gøre, det er, at vi tager vores pipette og tager en steril pipettespids. Heroppe så tager vi nogle gærceller, som vi har valgt at arbejde med her. Det kunne også have været nogle bakterier. Og sætter ned i vores elektroporator. Vi skal huske at smide pipettespidsen ud, når vi er færdige med den, og tage en ny, inden vi tager vores DNA. Så vi også sætter ned i elektroporatoren. Så smider vi den her ud igen, og hænger den på plads, så der er orden. Nu skal vi give gærcellerne elektrochok. Det er så, de åbner sig. Så kan vi gøre det, jeg kan snakke imens, håber jeg kan nå det. Her, så kan man se, at de får chok lige om lidt. Der, og så åbner gærcellerne sig og lukker DNA'et, jeg lige har hældt sammen med det, ind i gærcellerne. Og herinde der begynder en helt almindelig proteinsyntese simpelthen, og begynder at kopiere DNA'et og lave mere og mere af det. Kan man se her, har vi set rigtig mange gange før, og det er der ikke noget nyt og spændende i. Ja, vi se her, at den rigtige kopiering går i gang. Og det er de gule her, der er vores proteiner. Og det er så en aminosyre, som så bliver til proteiner. Det var vores stopkodon, der kom der. Og der har vi vores protein, som så er insulin. Det er den, vi lige har lavet. Så tager vi vores prøve igen. Derfra indhold opsamlet, og så ned i vores petriskål. Og smider den der ud og hænger på plads. Så skal vi have vores antibiotikum ned i. Tager vi også med sådan en der. Det var lige lidt hurtigere om at sætte den på plads. Og der, og den spreder det selv ud. Meget fint. Her kan man se, at der er nogen, der forsvinder, og det er dem, der ikke er blevet gensplejset. For de har ikke det, som vores DNA har lavet, og gør, at den er resistens over for det her antibiotikum, som der også stod i brevet før. Så dem, der er gensplejset, de vil ikke dø
af, at vi tilføjer det her antibiotikum. Nu har vi vores beta-skål hernede med kun gensplejset materiale i, og den skal i varmeskab i 24 timer. Varmeskabet der. Så venter man i 24 timer. Det behøver vi heldigvis ikke at gøre. Ja, så skal vi ind på arbejdsbordet igen og sætte her. Og den skal simpelthen over i der i vores tomme reagensglas. Og smider den der væk. Den er at bruge til. Og så skal den i varmeskab en til gang. I 24 timer igen. Så kan vi gå ind på arbejdsbordet og lige sætte den der. Og så skal vi have vores kanyle og tage, det er lige færdigt her og været i varmeskab. Går vi ud og tilføjer det til en fermenter. Det er den her, en fermenteringstank hedder det faktisk. Så herinde, der kan vi gå ind og indstille pH-værdien og temperaturen. Og det er smart at gøre det et par gange for at se, hvordan det virker bedst. Hvis vi bare tager den første gang på 7 og 20, altså pH-værdi på 7 og en temperatur på 7, for lige at se, hvordan det fungerer. Der skal ikke så meget endnu, men det kan altid komme. Det sker lidt, men det går ret langsomt, og vi vil gerne have den her proces til at gå hurtigere, så vi får mere ud af det. Så det bliver ikke så meget. Så prøver vi igen, og kan prøve at sætte pH-værdien lidt op, og måske sætte temperaturen op til 25, siger vi. Og så ser vi, hvad der sker ved det. Der er vi nødt til at vente lidt igen. Der sker heller ikke det helt store. Så har jeg jo siddet og arbejdet med det her før også. Så vi sætter den ned på pH-værdi på 5, og temperaturen op på omkring de 35. Så skulle det rigtig gerne se rigtig fint ud lige om lidt. Der. Og starter den. Og man kan se allerede nu, at det går lidt hurtigere. Vi kan se her, hvordan den stiger, og den her falder. Og den blå her, det er vores produkt, det er insulin, og det er jo det, vi rigtig gerne vil have meget af. Og man kan se, at her, når det røde her er brugt op, det er simpelthen dens næringssubstratet, som man bruger, og derfor forsvinder det jo, når der kommer mere af det her. Og så se, at vi er helt heroppe relativt hurtigt på kun 25 timer. I forhold til før, hvor vi kørte i lang tid, uden der rigtig skete noget. Så den her, den bruger vi, så lader vi være med at trykke reset den her gang. Går vi herover i en proteinoprensning, og som der står her, så er det sådan forstyrrende stoffer fjernet, så det bliver mere koncentreret og rent, det vi skal bruge. Så har vi det her, en lille flaske med det vores produkt. Så tager vi en kanyle, der ligger her, og tager produktet. Og så er vi sådan set klar til at teste det på vores mus. Den første mus, vi har her, det er den raske mus, en normal mus. Det er en helt fin rask mus, vi kan give den noget saftevand. Og vi kan se, at dens blodsukker herover det stiger relativt hurtigt, for jeg gav den lige en god chat saftevand. Men det begynder også at falde igen med det samme, og det falder sig selv, uden at jeg giver den insulin. Og det skulle gerne falde helt ned til det samme niveau, som den var på før. Kunne vi se, den gør der. Så prøver vi med den anden mus. En mus, der har diabetes. Her der ligger det allerede lidt højere, dens blodsukker. Nu prøver vi at give den cirka det samme antal gange sukkervand, som den anden mus lige har fået. Og man kan se, at dens blodsukker stiger og stiger, men det begynder ikke rigtig at falde igen. Så nu giver vi den noget insulin. Og så skulle vi gerne se, at blodsukkeret begynder at falde. Og det kan vi se herude på grafen her, at det begynder at falde stille og roligt, som det ville, hvis det havde været en normal mus. Men da den her mus ikke selv har det protein, der danner insulin, så er vi nødt til lige at hjælpe den på vej.
Og det er faktisk ved at være nede omkring der, hvor den var før også. Så derfor så kan vi regulere det ved at give sukkervand og mere insulin, og mere sukkervand og mere insulin.